Den her pris, den er jeg vanvittigt stolt af at modtage. I Smilfonden, der er vores mission at skabe fællesskaber mellem børn med alvorlige og kroniske sygdomme og give dem en bedre livskvalitet. Og derfor så er jeg meget glad for, at jeg kan se, at der er rigtig mange familier, som vi støtter, der har været inde og nominere os, for det viser jo, at vores arbejde det er vigtigt. Når man som barn bliver ramt af sygdomme, som kræver mange indlæggelser, som kræver operationer, som kræver behandlinger, så føler man sig ofte meget alene. Og når diagnosen så til med er sjælden, og måske kan den ikke engang ses, så forstår skolekammerater, familie og venner måske slet ikke, hvad det er, man går igennem. Kræft, diabetes, hjertesygdomme, det kan de fleste af os forholde os til. Men korttarmssyndrom, galdevejsatresi, GLUT1, Pompe's disease, det er svært at forstå. Og en af de piger, der har motiveret mig til at udvikle Smilfonden og sige mit job op, så vi kan støtte endnu flere børn, faktisk tusindvis af børn i år, det er Anne Mone, som er med her i dag. Anne Mone mødte jeg for første gang for 6 år siden til den allerførste fest, vi holdt på Rigshospitalet. Anne Mone, hun har flere hundrede indlæggelsesdage på CV'et og har i flere omgange svævet mellem liv og død på grund af en rigtig modbydelig tarmsygdom. Almone er koblet op på en maskine til 12 timer hver dag og får flydende ernæring. Og den mindste feber betyder indlæggelse på Rigshospitalet. Og far Bobby, som også er i dag, har måttet sige sit job op for at være hjemme hos Almone hver eneste dag. Og ingen af os, der er her, kan jo se, at Almone hun er syg, udover at du gemmer dig bag dit mundbindet lidt ekstra end alle os andre. Du er mega sej, og nu er du ikke et barn, nu er du en ung, sej teenager. Men fordi at sygdommen er usynlig, så kan det være rigtig svært at få forståelse som familie. Men i Smilfonden, der får familier som jeres heldigvis et fællesskab med andre børn og familier med lignende sygdomme. Og nogle af Anemones bedste venner ved jeg, du har fået gennem hospitalsfester og sommercamps igennem Smilfonden, og det er jeg sindssygt glad for. I Smilfonden, der forstår alle børn hinanden. Alle bærer på en kronisk sygdom. De bliver ikke raske, men derfor er det endnu vigtigere, at livet indimellem indlæggelser og behandlinger bliver rigtig fedt, at der er brug for nogle gode oplevelser. For der er ingen børn, der fortjener at stå alene med deres sygdom. Og til allersidst, så vil jeg bare lige sige, at da jeg stiftede Smilfonden, der var jeg alene. Jeg lå faktisk syg med min dumme ryg, og alt var de første 3 år båret af ren frivillighed. Men for et par år siden mødte jeg Simon, som er med i dag, og jeg overtalte ham til at blive bestyrelsesformand og få bygget organisationen op til ikke bare at være 100 frivillige, men at der rent faktisk også var nogen, der sad på et kontor og kunne rykke det lidt videre, og du skaffede os gratis kontor og alt muligt andet. Så kæmpe tak for at bidrage til fællesskabet med alle dine kompetencer. Og ja, så vil jeg bare sige, at forskning viser, det sagde du også, Michelle, at forskning viser, at sociale relationer, de er livsforlængende. Og uden fællesskaber, så er vi ingenting. Og derfor så betyder den her pris ekstra meget for mig og Smilfonden. Så tak til juryen. Tusind tak.